Rooney Baghdadi. Så var der også lidt til husarerne der med den tæmning. Her kommer Jelats. Ja, måske en skudmulighed der til Rooney, der banker den der en flat i nettet. Det her fantastiske unge talent, som de har opfundet FC København, banker den der ind i netmaskerne her efter den. Jetzt darf der junge Rooney ran. Ja, der ist richtig gut. Und jetzt wissen wir auch warum. 2-0. Rooney Bargi. 39. Spielminute. 2-0 für den FC. Uppsatt i en startelva här. Bytt nummer bara. Ja, det där är bra gjort. Här är det 3 mot 4. Och Baghdadi snurrar på bra här inne i straffområdet. Och så skott! There was certainly a couple of challenges out there as well that were pretty feisty. Bargi on the move when Galvis takes over. Bargi again goes for it, shooting chance. Time to deliver. Oscarson didn't get it. Rooney Bargi does! 4-3 Copenhagen! And it is that story. It's good footwork that by Bargi. He's got Oscarson to his left. He picked.
scoring her forholdsvis højt op på banen, og det betyder, at FC København kort ned til en afslutning. Klaasen. Rooney løsriver sig igen. Og rammer Jonas. Skarpe træk af Baghdadi. Si gioca. Bardai. Evita l'intervento di Rovella. Ancora Bardai. Har været på kuglen. Det er lidt tid siden efterhånden. Baghdadi. Ankersen kommer uden på Rooney. Bøving over mod det lange hjørne, men... Så er der åbning over i højre. Rooney Bardghji afsted. Skal det blive en hurtig FC København-scoring? Rooney, godt træk af Rooney! Og en stor redning af Patrick Karlgren. Det er sådan, vi kender ham. Karlgren. Oskarsson forlænger. Klaasen lægger den til Rooney, og så står det 1-1 på Brøndby Stadion. Et mål i 97. 20. minut. Vi skal møde Göteborg. Rooney med Greve, Jordan Larsson finder igen Rooney, det kommer til afslutning, og så lægger han den altså i kassen her. Rooney Bardghji. Stage. Der er en hånd på. Rooney lægger den ind. Og det er jo endnu bedre for FC København, at de får den her scoring af 16-årige Rooney Bardghji, der samler op. Det lammer ud til Rooney. God første berøring, tager den med første gang. Og udenom den første, så en flad afslutning, og den går som endt i nettet. Skipting á næstu mínútum, þeir eru að hita upp varamenn Blika, en hér eru að vinna boltan Klemm með settingu. Copenhagen. Elyounoussi. Bardghji feeling as if there was an opportunity here, and Maatsen. Maguire has to stand off. Rooney Bardghji takes him on and gets the crossover. Onana got a glove to it. And it's som vi har varit inne på. Rooney. Rooney med lækkeri, og Rooney Bardghji med...
Godt træk fra Darami. Andreas Hansen og Sander. FC København i front. Det lå lidt i kortene, det var ham. Rooney Bardghji. Jest koniec! Antonin Panenka w Pradze, ale nie w wykonaniu Czecha, a w wykonaniu zawodnika.